Hej, og velkommen til endnu et afsnit på MoveTube. I dag skal vi lære at spille Snow Patrol med Chasing Cars. Og sådan her lyder alt det, som vi skal lære at spille i dag. Sæt fingrene på. Vi starter med at tage vores pegefinger. Den placerer vi i 7. bånd her på den 4. streng. Og så tager vi lillefingeren og placerer i vores 9. bånd på den 3. streng, så vi har de to strenge. Og så kører rytmen bare skiftevis. Først den 4. streng og så den 3. streng. Og det er egentlig rytmen, der kører igennem hele verset. Det vi så gør for at få fat i den næste akkord, det er bare, at vi rykker vores pegefinger en gang længere herud til venstre, så vi altså får den ud i 6. bånd i stedet for nu, og så kører vi videre med 8 nye slag. Og den sidste akkord, der løfter vi blot vores pegefinger og spiller nu med en løs D-streng og stadig med lillefingeren på det samme sted over i 9. bånd. Tilbage til den første akkord, hvor vi er 7. og 9. Så den her, den sidste akkord, spiller den to gange. Den både starter og slutter på den her akkord. Så den siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Skift 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Skift 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, skift 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, den samme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og det er sådan en hel vers at køre. Når vi skal spille omkvædestykket, så er der nogle lidt anderledes akkorder, man kan spille. Man spiller faktisk de samme akkorder, hvilket også betyder, at man kan godt fortsat spille verser, som vi lige har lært det henover nogle af omkvædene, og så måske først gå over i det her lidt højere omkvæd til sidst. Der skal vi fat i nogle lidt specielle akkorder her. Vi starter med noget, der minder om en A. Og der skal vi placere vores pegefinger i 11. bånd på 4. streng. Og vores lillefinger skal vi placere i vores 14. bånd. Og så i 3. streng. Og så skal vi sørge for, at vi ikke slår den øverste an. Og vi faktisk primært slår de tre herinde. Og den får den så an i lige så lang tid, det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så skifter vi over til noget, der er en E. Så rykker vi vores lillefinger en gang tilbage, så den kommer over i 11. bånd. Og vi rykker vores pegefinger en gang opad. Og så sørger vi for, at pegefingeren dæmper den her streng. Altså den 4. streng, den må ikke ringe med.
For nu er det de her tre strenge, vi skal have med. Den øverste, 6. streng, den 5. streng og den 3. streng. Lidt så lang tid på den. Og så rykker vi op til sidst på en D, og der bruger vi et standard beregreb for en D-dur herop, hvor vi har vores E-dur-form. Vi rykker hele vejen op til 10. bånd, så vi får det som en D-dur i stedet for. Og vi slår ind på samme måde, primært med fokus på det øverste, selvom vi egentlig godt kunne spille alle sammen. Og så går vi tilbage og spiller A-dur-form igen. Og den starter vi så også på. Så for at spille det hele, så siger den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Som du muligvis lægger mærke til, så når jeg spiller min første A-akkord her, så bruger jeg min lange finger til at dæmpe for den øverste. Det kan godt være lidt svært ikke at komme til at slå den anden, når man spiller. Så kan du eventuelt bruge det trick, når du spiller den første akkord, så du ikke kommer til at slå for mange strenge an. For den klinger ikke pænt med, hvis den kommer med. Så prøv at få den væk, enten ved bare ikke at slå på den, eller ved at dæmpe den med lange fingre. Og det hele omkvædet, det kan man med fordel bruge i nogle af de sidste omkvæde i sangen, hvor den kan komme lidt mere op i tempo og få lidt mere dynamik. Og det var det for denne gang på MoveTube. Husk at følge os. På gensyn.